engagement i AU's bæredygtighed. Jeg er med i den grønne studenterbevægelse, hvor vi gerne vil sætte fokus på klima og på bæredygtighed, fordi vi mener, det er det vigtigste emne overhovedet. Det gør vi dels ved at sætte fokus på det i Danmark generelt og i politik, men også her på universitetet, hvor vi selvfølgelig gerne vil have bæredygtighed højere op på dagsordenen. Både i forhold til, hvordan universitetet drives, men også i forhold til vores undervisning, hvor vi mener, der er alt for lidt fokus på klimaforandringerne. Ja. Ja. Og hvad håber du på at kunne tage med dig hjem fra et arrangement som det her i dag? Jeg håber selvfølgelig, at der kommer noget handling, og det ikke bare bliver ved snakken og ved de fine ord og strategier. Jeg håber på at kunne være stolt af mit universitet for, at de har gjort noget på det her område. Ja. Jeg vil gerne spørge dig om, hvad dit engagement er i AU's bæredygtighed og din motivation for at være her i dag. Jeg forsker til dagligt i, hvordan klima- og miljøændringen har påvirket samfundet i fortiden. Og det har jo givet mig et godt indblik i, hvad for nogle udfordringer vi står overfor. Og det er min motivation, så jeg har været med forfatter på klimabrevet, som blev skrevet til alle danske universiteter, universitetsledelser, for at sådan set komme ind i kampen. Og det her seminar i dag er jo resultat af det, i en vis udstrækning i hvert fald, så det er jo super, at der kommer gang i det. Hvad håber du på at kunne tage med dig hjem fra i dag, som du kan bruge i din hverdag på AU? Jeg sidder sådan et sted i middle management på universitetet, så jeg vil gerne bruge nogle af de redskaber for at effektuere ændring. Både on the ground, blandt mine kollegaer, blandt mig selv, hvad det nu kan være. De små ting, de små skridt. Men jeg vil også gerne prøve at arbejde opad og få mit institut, fakultet med på banen på det her. Hvad er dit engagement i AU's bæredygtighed? Altså, jeg gør selvfølgelig nogle ting selv, når jeg er på mit arbejde. Jeg er ikke nogen engel, men jeg prøver, og jeg notcher lidt mine kolleger til egentlig at tænke måder. Det kan være måde, vi håndterer mad, frokosten på. Tag de der lidt, nogle gange lidt svære at snakke over frokosten, om hvordan er det egentlig, vi måske skærer ned på kødet, og hvad er det, vi skal forholde os til i forhold til måske også, hvordan vi rejser. Alle de der små ting, som kan gøre meget, hvis man arbejder videre med det. Hvad tager du med dig hjem herfra i dag? Seminaret her i dag har givet mig en masse stof til tanke. Der har været rigtig mange spændende idéer. Noget af det, jeg nok tager mest med, det er det her med måltingene. Hvis vi skal lave et CO2-regnskab, altså vi er nødt til at vide, hvor vi står, for at vi kan rykke på noget. Og det er også vigtigt at have noget, der er målbart, sådan så vi kan se, at det bliver tydeligt for os selv og for omverdenen, at vi gør noget, og at vi gør det, der batter os. Så jeg tænker faktisk, nu står vi jo lige nu på en business school. Vi er jo på BSS, hvor det hele er foregået i dag. Så vi er nødt til at have noget tal på bordet.